Så I skulle ved at være klar. Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en lille challenge herinde på kanalen. Jeg har nemlig besluttet mig for at lave en 5.000 kaloriers McDonald's challenge i dag. Jeg har aldrig prøvet sådan bevidst at spise mange kalorier. Og jeg har i hvert fald aldrig nogensinde prøvet at spise så mange kalorier fra McDonald's før. Så det tror jeg bliver sjovt. Der er rigtig mange af jer, der har spurgt, om ikke jeg kunne lave den der 10.000 kaloriers challenge. Men jeg tænkte, jeg lige til at starte med ville prøve at se, om jeg kunne spise 5.000. Og så gør jeg det på 3 timer, så jeg starter lige her om lidt, og så sætter jeg et stopur, og så ser vi, om jeg kan spise de her 5.000 på 3 timer. Det er sindssygt meget McDonald's mad, og jeg har siddet og regnet lidt ud, hvor meget det skal være, så det vil jeg lige hurtigt vise jer. Det er faktisk sådan, at der er en kalorietabel, eller hvad man siger, der hedder gratis kalorietabel her. Der. Gratis kalorietabel. Hvor man egentlig kan se alle de kalorier, hvor meget fedt, kulhydrater, protein og alt sådan noget der er i McDonald's produkterne. Så jeg har bare siddet herinde, og så har jeg kigget igennem alle de ting, jeg vil have. Og så har jeg fundet frem til, jeg vil have den her menu, eller de her menuer. Det kommer i alt til at blive 5.276 kalorier. Så det er alligevel en chat. Men jeg tænkte, jeg vil hellere lige op over de 5.000, end at jeg vil holde mig nedenunder. Så jeg spiser faktisk en is, der slet ikke behøver at være med i regnskab, men det er mere bare for at være på den sikre side. Så ja, lad os komme afsted ind til McDonald's, og lad os prøve at få startet med den første menu. Den er på 2.778 kalorier, så det er næsten 2.800 kalorier. Lad os komme ud i bilen. Så at vi skulle komme ind i bilen, må man skulle sige. På med sikkerhedsselen, slask, tænd bagerstet. Wow, ikke musikken, homie. Der skulle have lavet baggrundsmusik på, mand. Jeg har jo tænkt mig at gøre det her på 3 timer. Så jeg delte det op, så jeg faktisk overhovedet ikke får noget morgenmad endnu. Så det her, det bliver faktisk mit morgenmadsmåltid, hvor jeg kommer til at spise så meget som en voksen mand må spise på en hel dag. Lige nu, der er klokken 9.30, og det er det er ikke bare, at jeg skal spise 5.000 kalorier, for det vil man sagtens kunne gøre. Jeg har nogle venner, der spiser 5-6.000 kalorier i ris og kylling og sådan noget. Men det med, at jeg skal gøre det her på 3 timer, det tror jeg bliver det udfordrende her. Men den første menu, jeg skal spise i dag, det bliver to hamburger. Det er cirka 508 kalorier. Så skal jeg spise en Big Tasty Bacon, som er 885 kalorier. Det er fuldstændig latterlig meget, mange kalorier. Så bagefter det, så skal jeg have en stor sodavand. Den er vel, jeg tror det er 212 kalorier. Så skal jeg have en stor pomfrit. Den er 450 kalorier. Så skal jeg have, jeg ved ikke om jeg spiser isen nu, eller om jeg spiser isen til frokost, men den er 280 kalorier. Så det er, og når jeg så skal også have en McChicken. Den er også 450 eller sådan noget kalorier. Men der er vanvittigt mange kalorier i det der mad der. Det er lidt små ulækkert faktisk. Vi skulle frem ved McDonald's nu. Ui, ja. Der er en masse cyklister her. Dem skal vi nok helst ikke dræbe. Ellers er der dobbelt aftensmad, kan man sige. Så vi skal klare til at bestille noget mad. Hej, jeg vil gerne bestille noget mad. Jeg skal bede om en stor Big Tasty Bacon menu. Det kan jeg ikke klare, før klokken er 10. Det er, jeg sælger kun morgenmad, så tænk nu. Jamen ved du hvad, så kommer jeg tilbage kl. 10. Men gør det. Det gør jeg. Tak skal du have. Lige måde. Lad os køre, vi skulle lige ind på tanken og tanker. Vi skal godt bruge en masse penge, når vi er i gang. Så blev du tanket. Nu er der så bare lige et kvarter til, at vi skal have mad, så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. A few moments later. Så blev klokken 10. Whoops. Lige der. 10.01 faktisk. Så nu kører jeg lige over på McDonald's og se, om jeg kan få min Big Taste Bacon menu. Tada! Nu skal vi sgu have noget mad for slatteren der. Vi kører sgu da ned til havnen for pokker da. Det er det, vi gør. Boom. Så er der mad, du. To hamburger, en McChicken, nogle pommes. Jeg skal være med at bestille. Jeg glemte at bestille uden ost. Det gjorde jeg 100%.
Vi skal bare i gang med den her challenge nu. Og den starter sgu her. Klokken er 10.17 nu. Så velbekomme, god morgenmad og god start på dagen. Det smager vanvittigt, det her jo. Og pokker med sugerør. Så kigger de bare på mig, som er totalt freaky. Så alene for mig selv nede på en strand med et kamera og spiser McDonald's klokken 9:45. Det er også virkelig mærkeligt faktisk. Jeg har også kigget helt vildt meget. Den er så tung, den her burger, den er. Sidste bid af burgeren. Det blev klokken 10:24. Mangler jeg bare to hamburgere, en McChicken og alle de her pomfritter. Det er meget svært at regne med, mand. Det var hamburgeren. Bum. 10:28 nu. Mange større hamburger og McChicken. Og ikke godt på frikker. Og sådan et der stort måltid plus en is næste gang, skal jeg spise igen senere. Det kommer slet ikke til at kunne lade sig gøre, jo. Så er det McChicken-tid, du. Fuck, man, jeg kunne have været skæmt med McChicken. Puh, den er hård, den er. Sidste bid af McChicken, den var sgu lidt sværere, end jeg havde regnet med. Da jeg brugte lidt tid på at spise den. Jeg mangler stadig pomfritterne og en hamburger for første måltid. Og jeg er fuldstændig propmæt lige nu. Så jeg ved sgu ikke, hvordan jeg klarer den. Men jeg sender mig ud i bilen, efter jeg lige har spist den her bid. Og så tager vi den derfra. Så er vi tilbage i bilen, som I sjovt nok godt kan se. Og jeg er godt nok presset. Og det var lidt sodavand, der holdt mig oppe på det her McDonald's her. Nå, nu vil jeg hoppe hjem. Og så opdatere, når jeg er kommet. Så er jeg kommet hjem. Prøv at spise første måltid. Jeg mangler stadig min pomfritter, jeg mangler stadig min hamburger for at være færdig med det første måltid. Så jeg er cirka på 2.300 kalorier lige nu. Så hvis jeg sætter mig til at spise min pomfritter, så vil jeg prøve at se, om jeg kan spise min hamburger. Og så senere, måske omkring kl. 12 stykker eller noget, og så lidt over en time, så skal jeg ned og hente mere McDonald's mad. Og så skal jeg prøve at spise det, men det er præcis det samme måltid. Så jeg overvejer lidt at skifte ud med nogle andre ting, der er sådan lidt lettere, for jeg ikke behøver at spise det hele, for jeg tror, det er det der med, at jeg skal sidde tyk, det jeg overhovedet ikke kan. Nu skal jeg lige spise nogle pomfritter. Så blev pomfritterne tømt. Jeg har det mega dårligt. Sygt træt. Jeg tror lige, jeg laver mig en kop kaffe, før at jeg spiser mere. Det er lækkert. Jeg har fundet en løsning, hvorpå jeg måske lettere kan komme til at få alle de der kalorier ned. Så tag en frappuccino med karamelsmag, som har 466 kalorier i. Og så spise en McFlurry samtidig med min sundae-is. Tiden løb åbenbart lige frem, og nu klokken er allerede 12. Jeg skulle faktisk allerede have været nede og bestille min mad, jeg skal have nu. Nu skal vi ned til McDonald's, så skal vi have anden menuen med de små rettelser, som jeg sagde tidligere. Jeg kan seriøst overhovedet ikke spise noget lige nu. Altså jeg er sådan der. Jeg er virkelig, virkelig presset lige nu. Puh, så er vi sgu ved McDonald's igen. Jeg har overhovedet ikke lyst til McDonald's. Jeg skal bare bestille noget ost. Fy for pokker, jeg kunne altså ikke så godt lide. Men ved du hvad, nu skal vi være friske, nu skal vi i gang, for nu skal vi have noget McDonald's. Så fik jeg min mad. Lækker iskaffe her. Hold nu smagelig, hvor smager den sindssygt, den her. Så den skal vi sgu bare have lige nu, du. Shit. Jeg prøver lige at skifte over til mit rigtige kamera. Sådan. Så må vi spise via med vores is her. Fuck, hvor fedt du fuck, mand. Og den her is kommer faktisk til at gøre, at jeg ligger lige under 3.000 kalorier. Ja, cirka 3.000 kalorier. Done. Fuck, mand. Jeg har overhovedet ikke lyst til de pomfritter eller noget. Jeg får bogstaveligt talt kvalme med at tænke på det.
Da jeg startede med at skulle lave den her challenge i morges, der troede jeg, det var sjovt. Det er det overhovedet ikke. Åh, oh, for satan, mand. Ej, for helvede, den her burger, mand. Det er det der bacon. Åh, oh, bacon og den der dressing, der er sådan lidt syrlig. Lad mig komme længere tilbage, mand. Jeg er klaustro forbi den her bil. Shit, mand. Og den der is der, den har bare gjort, at jeg har fået helt kold i maven nu. Hvad fanden tænkte jeg, at jeg gik i gang med den her sandes, mand? 5.000 kalorier på 3 timer. Jeg har ikke engang spist den her. Jeg er en pressemand, mand. Jeg har en mand, mand. Jeg sidder bare og tykker den samme mundfuld igen og igen og igen. Det er for hårdt, det her. Jeg tror, jeg har 25 minutter eller sådan noget tilbage. Og jeg kan ikke engang spise halvdelen af den der burger. Jeg må gå til værks med noget andet. Og bare prøve at få den ned. Jeg er fuldstændig død, altså. Jeg har ikke engang... Jo, jeg har spist 3.000 kalorier nu. Mange er stadig i hvert fald 1.500. Åh, shit. Jeg undervurderede fuldstændig den her challenge. Men jeg kan ikke. Hvor er det hardcore, det her. Jeg er kommet hjem nu. Og må sgu nok blive enig med mig selv om, at jeg ikke kommer til at kunne klare det her, de her 5.000 kalorier. Jeg har siddet nu, og jeg har fået drukket hele min iskaffe. Bum, så fik jeg spist en tredjedel af isen, fik drukket halvdelen af min sodavand. Men jeg kan simpelthen ikke spise de burger der. Jeg tror, det jeg har regnet lidt forkert før. Jeg har regnet sammen til, at det nok er lige under 3.500, så 3.400 eller sådan noget kalorier. Men ja, det er sgu lidt skuffende, må jeg indrømme. Jeg havde regnet med lidt mere. Men ja, jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med på den her video. Jeg håber, at I synes, det var fedt, at jeg lavede sådan noget, sådan lidt vlogger-style-agtigt. Så ja, I må rigtig gerne smide et like og hoppe ned og subscribe, hvis det er. Og ellers så ses vi bare i min næste video. Så tusind tak, fordi I så med, og vi ses. Hej!